Jeg skal bare lige filme Radars reaktion. Hej mor. Ja. Man, this nigga has got to be pranked, man. Ja mor. Jeg er hjemme der klokken 2. Jeg skal til Digterparken. Ja. Ja. This is for MTV, man. Jeg er hjemme der klokken 2. And now we're gonna hide his Ja. stuff. Den har nakket den cykel der. Ja. Jamen jeg kom hjem og slår græs der ved 3-tiden. Ja. What? Kommer morfar også i aften? Peter, hils din mor og sig tak for i går. Hold nu kæft, Emil. Jo, Ask. Nice mobil. Bare jeg også har det. Nå ja, det har jeg også. Jamen jeg har lige fået fri. Hvorfor? Nej, det er taske. Ja. Nå, var det ikke en varm i den der jakke? I morges eller hvad? Er det ikke varmt, når jeg var iskold? Ja. Og der er små på dag 3. Der er smør på dag 3. Mm. Med kål. Oh. Så det var din? Jeg skal bare lige have min cykel. Din fee? Ja. Jeg drikker din tis. Din tis. Okay, Ikke dit. det er helt okay. Radar, hvad laver du derinde? Og der tager den nu bare ud, ikke? Ja. Spark nu bare til den, Radar. Radar. Prøv at se her. Radar, du gør det helt forkert. Du skal Prøv at gøre se her, sådan nu kommer her. jeg. Du skal skubbe den her vej. Nu kommer jeg. Så godt du ikke er i mig. Det er bare mega tydeligt, du filmer. Hvad fanden snakker i telefonen sådan der? Det er det ikke. Er det sådan en homotelefon?